følge med den. Og ja, er det komplimentbil eller hvad er det? Det tror jeg. Eller så er det... Et eller andet træffer. Ja, det tror jeg. Komplimentbil. Ja, jeg tror det. Wow, kører de race eller hvad? Hvad laver de? Og jeg kan se, at den går helt op til skulderen. Hvor er I gode, Cecilie? Ej, jeg ser, at den går helt op. Nu prøv at komme ind, så... Prøv bare helt stille, Svag. Så kommer lige her, ja. Kig på springet, og så husk at følge med hende hen over springet og give hende lidt tøj. Sådan. Rigtig godt.